Når trivsel er vigtig, så er der sådan to overordnede grunde til det. For det første er trivsel jo et mål i sig selv. Børn skal trives. Det er klart. Altså, en skole med mistrivsel er en dårlig skole. Det andet, og den underordnede grund, synes jeg, det er, at trivsel og læring, trivsel og undervisning hænger sammen. Det er jo gennemgående sådan, at når man trives godt, så har man også mere udbytte af undervisningen. Eller omvendt. Og det tror jeg måske er det vigtige. Den, der har stort udbytte af undervisningen, den, som synes, at der bliver stillet de rigtige forventninger, de rigtige krav i undervisningen, jeg kan leve op til lærerens forventninger, trives godt. Når man måler trivsel, så måler man noget andet, end hvis man for eksempel måler temperaturen. Ikke? Altså, har du 38,5? Ja, nej, det er forholdsvis let at finde ud af. Men trivsel baserer sig jo i virkeligheden på forventninger. Altså, vi siger, det er et forventningsbegreb. Fordi du altid udtrykker din trivsel i forhold til, hvad du havde forventninger til. Hvis du har høje forventninger, kan du måske trives relativt dårligere, synes du selv, end hvis du har lave forventninger. Og et af de steder, vi har målt det, det er i et stort projekt, der hedder Program for Læringsledelse. Der samarbejder vi med 13 kommuner, 240 skoler, næsten 80.000 elever. Og i 2015, der spurgte vi alle de her elever i sådan en elektronisk spørgeskemaundersøgelse, blandt andet om deres trivsel. Og vi gentog det så i 2017 i efteråret, og vi sidder og arbejder med at sammenligne de to lige i øjeblikket. Der er flere ting, der er spændende. Punkt 1. Danske elever trives rigtig godt, og de trives lige så godt i 2017, som de gjorde i 2015. Den anden ting, som er spændende, det er, at der er forskel på piger og drenge. Drenge trives lidt bedre socialt. De kan bedre omgås kammeraterne, de har måske knap så store forventninger til sig selv. Til gengæld trives pigerne bedre fagligt. De trives bedre i undervisningen. Måske passer undervisningen bedre til piger end drenge. Så det er to rigtig spændende resultater. Et tredje resultat, som vi selv har været meget optaget af, det er, at hvis vi spørger børn med anden etnisk baggrund, så trives de dårligere socialt. De har ikke så mange venner, og de trives ikke så godt i skolegården og sådan noget. Til gengæld trives de klart bedre i klassen, altså fagligt, end de danske elever gør. Måske er deres forventninger til trivsel lavere, og derfor bliver de rigtig glade, når de ser en lærer, som er optaget af, at de skal lære noget. Den anden ting, det er, at vejen til trivsel blandt børn med anden etnisk baggrund er faget og undervisningen. Det er altså didaktisk tilgang til trivsel. Når vi laver de her trivselsundersøgelser, så er det jo altså både for at sikre os, at børn faktisk trives, men det er også fordi, det er et redskab til skolerne, til lærerne, til pædagogerne, til skolelederne, til skoleforvaltningen. Når vi har 13 kommuner, så betyder det, at vi kan se, hvordan trives de i Billund, sammenlignet med, hvordan de trives i Fredericia eller i Roskilde. Er der nogle punkter, nogle typer af trivsel, hvor det går bedre et sted end et andet? Og så kan man selvfølgelig lære af hinanden. Men resultaterne kan lærerne og pædagogerne og skolelederne også se på skoleniveau. Så de kan altså sammenligne min skole med en anden skole. Eller de kan gå ned på klasseniveau og se 4. A. Hvordan ser det ud med drenge, med piger, med de 4 børn med anden etnisk baggrund der? Hvordan trives de? Og hvis den profil viser et eller andet alarmerende, et eller andet, man ikke er tilfreds med, ja, så kan man gribe ind. Det er ikke en undersøgelse, som endnu en gang dokumenterer et eller andet om skolen. Det er et redskab til lærerne og et redskab til pædagogerne.